Kannibalen var der. Der er kannibalen! Kom her, kannibal! Er der en kannibal? Hvad? Han er gået på rampage! Jeg leder Okay. stadig efter det 360. der, men Sander, han er jo crazy. Sander, han er høj. No scope! Nej, mit spil! Hvad er dit? What? Kickflip, kickboard. Aha! Hvor Hvor blev skal der man? Jeg skal spyd? lige have noget i ørene. Hey. Der er lige noget, jeg skal høre. Au. Du ved, her er sådan vestby. Så må man lave noget spyd. Nej, Drenge, jeg har lige fundet et fingerboard i min skuff. Og nu faldt det på gulvet. Nu sparker jeg den væk. Nu, den er meget sjov, nå. Yes, infinite stick glitch. Kom her! Infinite stick. Kom her, jo meget. Ja. Jeg står med en kanje! Bro, Pause, tag mig.